paradise. Det er nice. Frække drenge kun til os. Paradise. Her er nice. Vi har fester, vi har shots. Vi har drama, og vi har slots. Hej og velkommen til en ny sæson af Paradise Fan Podcast. På grund af, at det havde været en ny sæson af Paradise. Ej, det er smart. Ja. Det er smart. Så starter vi igen. Wow. Sæson 2, den svære tor. Ja. Det er jo... Hvor var det egentlig, vi sluttede henne, Masud? Vi var jo... For det første, så var vi jo til en eller anden efterfest. Men vi var også begge to en lille smule... Hvad kan man sige? Sådan, vi havde ikke fået det ud af Paradise-sæson 1, som I lige gerne ville. Var det ikke der, vi landte til at starte med? Jo. Men nu er der jo kommet en ny sæson. Og det bliver rigtig spændende. Og det er også det, som vi skal have gang i her over de næste... Hvor mange afsnit er der i den her... Vi kan jo sige velkommen til, Julie. Jo, tak. Hvor mange afsnit er der i den her sæson? Det ved jeg faktisk ikke. Nå, okay. Silas, du er også med. Ja, vinderen af sæson 1. Simpelthen. Velkommen til os. Nå, ja. Hvor mange afsnit er der i den nye sæson? Jeg aner det ikke. Der var 39 i vores. Det er Jamen, det vidste jeg nemlig godt. Må ikke, det er nogenlunde det samme. Okay. Man kan jo faktisk se det inde på Viaplay. Nå, det er også ligegyldigt. Masud, vi skal i dag tale om de første tre afsnit. Som røg ud på en mandag. Ja, på en tirsdag. Var det tirsdag? Ja. Var det ikke mandag, at de røg ud, hvor det bare var sådan en, okay, tre afsnit, bum. Nå, tirsdag. Okay. Det er fordi, vi får tid adgang til det. Nej, det var ikke det. Jeg troede mere bare, at der bare var sådan en bombe, der sprang. Det var der, men det var tirsdag. Okay, jamen ved du hvad, så vi tager ikke alle de detaljer der. Det er okay. Det er okay. 39 afsnit en tirsdag. Ja. Eller tre afsnit. Det her sæson er optaget næsten samtidig med jeres sæson, ikke? Lige efter hinanden. Ja, vores blev optaget i januar og februar, og jeres blev optaget... Vi kom hjem... januar, februar, marts, april, maj. Der sluttede sæsonen. Ja. Okay. Der er 39 afsnit i sæson 2 også. Var det lige ved at afsløre, når du kom hjem, Julie Iben? Var det det, du var lige bange for at komme til at gøre? Jeg kom hjem med... Okay. Jeg har ikke sagt noget. Men du vidste heller ikke, at det var anderledes måde at lave sådan helt anderledes måde at lave Paradise på i forhold til tidligere. Altså, vi havde fået at vide, at det var noget andet. Og vi havde fået at vide, at det var sådan mere bløde værdier, de sat fokus på. Men vi havde ikke... Jeres sæson kom jo ud, da vi var dernede. Ja, da du havde ikke set det. Hjem. Var det ikke, da I var kommet hjem? Nej. Egentlig? Nå, okay. Sygt nok. Nå, I... Okay. Var det ikke først efter, at I var kommet hjem, at de så ikke deres afsnit, efter I var kommet hjem? Jo. Også efter. Ja. Nå nej, så var det fordi jeres cast blev offentliggjort. Ja, det er rigtigt. Det blev offentliggjort, mens I var væk. Ja, det er rigtigt. Det er noget, jeg ikke at se. Okay, spændende. Ja. Rigtig spændende. Ja, det er rigtig spændende, ikke? Det er meget spændende. inden vi starter med at tale om det, der er sket i de første tre afsnit, så vil jeg gerne høre, Silas, det der stjernedrys... Og den hæder og berømmelse, som følger med, når man har vundet Paradise. Ikke Paradise Hotel, men Paradise. Hvordan har det været at være vinder de seneste par måneder? Det har været sindssygt fedt. Det har det virkelig. Jeg har fået en masse oplevelser ud af det. Jeg var sådan lidt gået af den der influencer-vej, hvilket jeg var også noget, jeg gerne ville. Og det har lykkedes relativt godt med, synes jeg. Tallene er meget gode og har været til en masse fede events og sådan noget. Det er nok det, jeg synes, der er allerfedest. Det er sådan... kom steder hen, så man... Ud at få klippet nogle bånd og gået på nogle røde løbere. Ja, nej, men, altså virkelig, jeg har været på overraskende mange røde løbere. Jeg synes, det er mega fedt. Jeg elsker jo at få taget billeder. Nej. Det var også, hvad hedder det, noget af det første, du sagde som ny deltager i Paradise, det var, at du bare gerne ville være kendt. Ikke bare. Det er så løgn. Og bare undskyld. Jeg sagde, udover at jeg gerne vil vinde, hvilket jeg også lykkedes med, så vil jeg også gerne være kendt. Så faktisk begge de ting, som jeg sagde i min introvideo, det gik i opfyldelse. Føler du, at du er kendt nu? Ja, det synes jeg. Altså, det er sådan lidt et ord, ikke? Men hvis vi skal tage det for, hvad det er, så vil jeg sige ja. Jeg bliver genkendt på gaden en gang imellem, og sådan, især i weekenderne, når folk har fundet indbord, så de ikke er så generet. og jeg synes, det er mega hyggeligt. Altså, sådan, jeg nyder det faktisk. Altså, folk er mega søde, og bare sådan, oh my god, kæmpe fan, så glad for, at du vandt, og sådan noget. Det, altså, man kan jo ikke andet blive glad. Og folk gider stadig at følge med, hvilket jeg var meget nervøs for. Altså, jeg var sådan ægte bange for, at man mistede al relevans, så snart sæsonen sluttede. Og så var man bare nothing, og mistede alle sine følgere og ingenting. Men det er heldigvis ikke sket. Så jeg er meget, meget, meget taknemmelig. Og ja, ridder af bølgen, så længe den er der. Og nu har I været i gang i tre afsnit indtil videre. Hvordan har det været indtil videre, Julie?
Ja, jamen altså, det har faktisk, som jeg også snakkede med dig om inden, at det har givet mig lidt ro i maven faktisk, fordi jeg tror, jeg havde guidet det lidt op i mit hoved til at være en eller anden sådan kæmpe ting, hvilket det i bund og grund egentlig også er, men sådan, jeg havde guidet lidt mere op, så det er meget rart ligesom at sådan, okay, det er bare de mennesker, jeg godt kender på fjernsyn, så er det heller ikke værre. Jeg havde lige fået det til at være lidt værre end jeg. Havde du svært ved at sove, inden det skulle være premiere og se, hvad det gik ud på? Ja, jeg var lidt... Jeg skrev også til Silas faktisk, jeg var sådan... Var det sjovt? Ja. Og så... ja. og så sagde han, at det var mega sjovt, og jeg skulle bare nyde det, og så gjorde jeg det. Og så var det mega sjovt. Det var en rigtig god oplevelse. Nå ja, det er dagen inden premiere, ja, på premieren der. Ja, præcis. Det er rigtigt. Hvor meget går man ud af det, når man skal til premiere? Hvad tænker man over... Altså tøj eller hvad? Ja. Ja, altså jeg havde ren kager, så det var også last minute valg. Men vi er meget tilfredse, faktisk. Det er så pissegodt ud. Ej, mus. Ja. Ej, jeg er så sød. Er det ikke rigtigt? Ja. Vi prøver. Ah. Der har også været sådan en vibe af, at man har været meget høflig, specielt i den første sæson her. Vi har fået lidt at vide, at det bliver lidt anderledes i sæson 2. Da du, Juliben, da du forlod Mexico, vi behøver ikke at snakke om, hvornår, men hvilken mavefornemmelse havde du? Havde du sådan en med, der er godt nok måske lige nogle ting, der skal rodes ud i, eller ryddes ud i, eller der er noget, der skal reddes, når vi kommer hjem, eller var det bare sådan en god mavefornemmelse? Altså, jeg tror ikke, jeg tænkte så meget på det, lige da jeg kom hjem. Der skulle jeg ligesom lige lande og være sådan, hvad er det lige, jeg har oplevet? Men... Jeg føler også selv, at jeg er et meget rart menneske og meget medgørlig. Eller sådan, jeg kan godt forstå de fleste sider, og det var et spil, og sådan, folk siger nogle ting. Så sådan, jeg har i hvert fald ro i maven over, hvad jeg har sagt og hvad jeg har gjort. Så er du den forkerte at spørge? Ja, 110% faktisk. Er det nogen, der er blevet sur? Altså, tror du, nogen der er blevet sur på dig, hvordan du har spillet spillet? Hvordan jeg har spillet spillet? Ja, hvordan du har været derinde sådan nogle gange. Du er sådan stille og rolig, måske nogen, der bliver sådan, mig i ryggen. Jeg tror, jeg er en lille mus. Jeg tror, jeg blev meget intimideret. Eller jeg ved, jeg blev meget intimideret. Så jeg har måske jeg har holdt mig lidt i baggrunden. Har du fulgt med sådan Paradise inden? Har du set... Jeg tærpede det, inden jeg skulle afsted. Ja. Så var der bare et par måneder inden, så var jeg sådan, jeg skal se det hele. Det gør jeg også. Er det ikke rigtigt? Hvordan med det, så har man, så får man lektier for, så har man sådan et, et bræt, hvor det er sådan et, okay, det du har gang i nu, det er den snorede slange. Ja, og måden, man kan afværge den snorede slange på, det er... det er sådan... Ja, for jeg skulle fatte alt det der med bomber, og hvad end det er, de ikke har derinde. Kæder. Ja, præcis. Og nogle gange, når jeg så har set det, så er jeg sådan, jeg forstår slet ikke, hvad der foregår. Og jeg forstår ikke taktikken, og jeg forstår ikke noget som helst i de der episoder, jeg så inden. Så jeg måtte lige min veninde, der har set det religiøst, var jeg sådan, hvorfor har han taget det her valg? Hvorfor har de gjort sådan her? Så vi havde sådan ægte sådan lektier, hvor jeg sad og så ringede til hende, så var jeg sådan, nå, hvad så? Hvad skete der så? Og hvorfor gjorde de det? Hvad skulle jeg gøre, hvis jeg var der og sådan der? Så ja, lektier, ægte. Og det er jo faktisk praktisk, fordi de genbruger jo, selvom det nu er Paradise, ikke Paradise Hotel, der er mange af de der koncepter, udfordringer og sådan noget, som går igen. For eksempel som det her bomber, kæder, det der eliminations, eller det der, hvor der er nogen, der skal putte et billede ned i et eller andet. Altså hvis nogen åbner forkert åbner, så bom. Det kan du selvfølgelig ikke afsløre med i jeres eller ej, men det har været med i mange sæsoner. Mm. Så sådan noget, det er måske egentlig meget praktisk at tage op på. Mm. Ja. Det er sådan en teori på prøven på, når man skal til at lære at køre. Ja. Hvad vil du gøre nu? Ja, præcis. Der er en bombe, der går i gang. Start din kæde. Det kan være, vi skal monetize det. Det kan det faktisk godt være. du skal lade som kursus i Paradise. Du kunne skrive en bog og kalde den altså, The Playbook. Altså, jeg er rent faktisk kvalificeret. Jeg skulle virkelig gøre det, faktisk. Vinder, ja. Jeg skriver en bog med sådan, jeg finder sådan fem andre vinder, eller sådan noget, og så skriver vi en bog sammen. Det kunne være fedt. Sådan vinder Paradise. Det skal også være nogen, der ligesom har prøvet det, hvad jeg vil sige. Men du har selvfølgelig også vinder. Dig, og hvad nu han hedder, ham der fra Thai-ture, og Lenny. Lenny. Gode, søde drenge. Nikolas skal med. Mm. Ja, Nikolas. Guden. Guden. Ja. Det burde have lavet en sådan speciel afsnit af Paradise, hvor kun vinderne er med. Ja. Det kunne være sådan noget, Line Sofie også. Det ved jeg ikke, om Men det er... så er det virkelig bare så old. Okay, dengang jeg var...
barn, der var der en, der hedder Lucifer, som var ret god og sådan noget. Så, ja. Skal vi ikke hoppe ind i Paradise? Jeg tænker, vi starter med teaseren. Ja, må man måske endda godt kalde det Paradise Hotel den her gang? Nej, det må jeg. Okay, jamen, jeg synes bare, det er lidt påfaldende, når der er folk, der faktisk, det er ikke blevet klippet ud, når de siger det. De har sagt Paradise Hotel den her gang. Ja, det er faktisk rigtigt. Det jeg har taget klippet med, det snakker vi om. Nå, teaser! Ja. Jeg vil ikke sige, at det sidder og snydt ham, for vi har ikke lavet nogen aftaler om, at han skal stå her. Det er en dum beslutning. Der er no way, at hun skal til at tage min fucking stol. Jeg har lige fået det lort. Stop med at råbe af mig. Du står ikke til med mig. Jeg skal kæmpe for den stol, og jeg skal have den stol. Alle er bare blevet enige om, at det er mig, der skal tage den. Nej. Hvad du laver? Hvem er mest tilbøjelig til at stikke hende i ryggen af jer to? Hvad? Stik hende ind i ryggen? Hvad fanden skal jeg gøre? Jeg tør ikke. Du er mere bitch i din attitude end de andre piger. Alt han har sagt i dag, det er bullshit. Jeg laver aftaler med det. Det gør jeg ikke. Det er det, hun siger til os. Det er det, hun siger til mig. Det gør jeg ikke. Okay. Det kan jeg ikke. Han er i tredje hjul, og det er, han bliver smidt ud. Jeg føler mig sindssygt alene. Der står 10 mennesker, som ikke gider at støtte mig. Jeg gider bare slet ikke høre på det. Det er bare ærgerligt, at Victor er totalt straight over there. Mads, han er jo lidt fan af min partner. Det ligger jeg heller ikke skud på overhovedet. Oh. Ej, jeg tager helt ondt i noget. Det er så sygt at have sådan et jumpstyle på. Jeg kan ikke mere. Ej, det har været så akavet at filme. Super dramatisk kameravideo på det. Det har været forfærdeligt akavet at filme det der. Kan vi lige tage det igen? Ja, præcis. De er 100%, altså, det var bare en kameramand, der havde skulle løbe efter dem, og så de skulle være sådan, fuck, var det synd for dem, at de skulle optage det der. Ej, den der scene, hvor Victor og Lukas ligger 69, skriger. Jeg var lidt spændt på at se. Masser god. Det gør jeg i hvert fald. Ej, Nina er så sød. Altså, Mads Dansemus eller Mads Christoffer Mads? Ja, han var ordentlig. Han var i det. Dansemusen. Det ser ret vildt ud, synes jeg. Mm. Altså, det virker som om, det er en fucking god teaser. Mm. Det virker som om, de har skruet op for dramaet den her gang. Ja, jeg vil dog sige, sådan fire af de der rigtig dramatiske klip, sådan alt andet sagt, det er bullshit, sådan fire af de der klip, det kom i første afsnit. Præcis. Ja. Det, der er også meget der. Som ja, der er meget af det. Ej, jeg glæder mig til at snakke om det her. Godt. Skal vi, nu har vi set teaseren der. Ja. Den viser jo egentlig meget, at nu er vi i gang i drama. Jeg føler, at det, som de gjorde den her gang, det var, at de ligesom skruede op og lige sagde, okay, vi beklager lidt for den manglende drama i sæson 1. I år bliver det endnu vildere. Det kan godt blive vildere. Ja. Er det også den fornemmelse, I har? Ja, du ved jo selvfølgelig. Altså, ja. når man ser det ud fra den her 100%, 100%. Ja. Altså, sådan, det virker meget mere dramatisk, og det virker jo umiddelbart som at være meget mere altså gammel Paradise-agtigt, ikke? Men ja, netop som du siger, det virker lidt som en undskyldning for, ej, vi har hørt jeres bønner, og nu prøver vi at skrue lidt op og sådan noget. Ja, jeg synes måske, det er sådan lidt mangel på ryggradsagtigt, altså fordi de har jo virkelig gået meget op i, at sådan, nu er det altså sådan her, det er, og det er den nye retning og sådan noget, og så de backtracker, måske, fordi, jeg ved ikke, tallene måske er lige så gode eller sådan et eller andet. Mm. Jeg skal også spørge på, hvad jeg siger, så jeg ikke får mange problemer. men ja, sådan, der er lidt regnorm over det, men altså som seer, så værser det er det sygt meget, fordi det her bliver sikkert forhåbentlig meget sjovere at kigge på end sæson 1, ikke? Nu har vi jo kun set tre afsnit, men jeg synes, at der er meget mindre fokus på alt det der med, hvad man er, hvem man er. Hvor det, jeg synes, man brugte rigtig lang tid på i sidste sæson at have en masse sink-snak, hvor det, sådan, det er så fint, at Silas er homoseksuel, og at man bare brugte rigtig lang tid på at tale om, hvor fint det var, at man var det ene eller det andet. Hvor jeg synes, at de har skåret lidt væk, og ja. Det kan jeg egentlig meget godt lide. Det er blevet mere naturligt. Ja, ja. Men man hører jo så også de der gode snakke stadigvæk. Mm. Altså, jeg føler faktisk, det måske er en god balance, de har fundet. Så det ikke er sådan lidt højskoleagtigt. Ja. Det er okay. Jeg bliver ikke offentlig. Det er ikke mig, der har klippet det. Jeg har ikke dårlig samvittighed over, når jeg ikke er skyldig. Nej, præcis. Altså, så jeg synes virkelig, altså sådan... Ja, ud fra de der tre episoder, at det er en god balance, de har fundet, fordi der er også de gode snakke med, som er mega vigtige at have, men der er også det, der er sjovt at se. Ja, jeg er umiddelbart enig. Altså, men det var også det, vi sagde. Jeg har sagt det mange gange i løbet af vores sæson. Vi blev interviewet og sådan noget, og man synes, det er kedeligt. Altså, sådan,
det kan godt være, man er uenig i en masse sådan klipning, og måske er prioriteringen en lille smule overdrevet i modsat retning af, hvad den har været. Men jeg har hele tiden sagt, jeg tror også med hver sæson, så tror jeg, vi bliver tættere og tættere på et gyldent midtpunkt. Og sådan, jeg synes allerede, det virker som om, de er meget godt på vej. Ja. Så bare creds til udvikling, tænker jeg. Ja, for det skal være... kritikken af sidste sæson var, at det var, jeg tror... Det var kedeligt af, altså, hvordan det blev klippet sammen, tror jeg. For jeg tror, det var langt mere drama, end det var. Det var så ærgerligt, man ikke så det. For ja, det var virkelig interessant at være derinde, kan jeg fortælle. Men ja, jeg kan sagtens se, hvad jeg mener. Det er også det, der man hører, at det var så vilde ting, der skete. Ikke vilde ting, men I havde sådan, at I stak hinanden, og I havde masser af spil, der foregik, som ikke blev vist. Ja. Det var meget spillet. Okay, lad mig lige clarify det her, fordi der er ofte folk, som spørger ind til det der. Ah, men I sagde, at der var meget drama, som ikke kom med og sådan noget. What? Det drama, som vi snakker om der, vi råbte ikke af hinanden. Vi havde ikke sådan offensive, åbenlyse fights. Det var kun Anders og Sissel, der havde det den eneste gang, stort set. Men det, som sådan er dramaet, det er alle de løgne, som ikke er blevet sådan afsløret i synk. Altså, så det, vi siger til hinanden i virkeligheden, det virker som sandheden, fordi at de tager ikke den synk med, hvor vi siger, at det pisser papir, det står og lukker ud. Så det er ligesom den dynamik, så vores bagtanker bag alting, og sådan, det er det, der ikke er kommet med. Så det er bare lige for at clarify, hvad er det for noget drama, der mangler. Så det er netop, som du siger, det er spillet, det er hvad hedder det, bagtaleriet, knivstikkeriet, det er det, der ikke er med. Så. Det er sådan en god reality-program kan, er jo, at man kan se den ærlige tanke omkring deltagerne her. Præcis. Og hvis den ikke kommer frem til os, så ved I ikke, hvad der sker, og så er vi ikke lige så meget med en del af programmet, og føler sig ikke sådan connected til jer. Og det håber jeg, det kommer rigtig meget den her gang. Ja. Også det naturlige samtale, synes jeg var rigtig fedt. Det var fedt at se, hvordan Nedim og... Nedim. Undskyld. Alle kender ham Nedim. Jeg er sådan, det er Nedim. Ja. Jeg vidste ikke, men det var også, fordi de sagde det dernede, så han var meget sådan, jeg hedder altså Nedim. Han er så sød. Fedt, jamen så har vi lært det. Ja. Nedim. Oh. Så nu måtte jeg lige stå op for ham og, Nedim. Jeg skal lige huske alle navne, men det var Nana? Nej. Der er ikke nogen, der hedder Nana. Nina. Nina er præcis det samtidig. Det er, fordi jeg bliver nødt til at have alle navne op, for det er så svært. Især sådan to af dem er meget svært at finde ud af, at det er Victor... Og Lukas. De er også basically samme person. Jeg skal til at sige køk og gukke, seriøst. Hvordan kan de lide mere hinanden? Altså, det er kun deres hår, det gør noget forskel. Nå, hvad vil du sige med Nedim? Nå, undskyld, ja, det er fordi, jeg har ADHD, så jeg springer frem og tilbage. Men det er samtalen mellem ham og Nina, og så var det samtalen mellem... Mads og Victor, ja. Det var god. Ja. Jamen, det var fedt, det var sådan en naturlig samtale. Hey, jeg har aldrig sådan været sammen med folk, der har været sådan anden køn, og... anden køn har det været, men trans, eller... det var homoseksuelle, og man kunne også sige, at han sagde læbe, og tænkte, det er ikke rigtigt tidspunkt at sige det på. Men det kunne han ikke mærke, og det var Nina jo rigtig god til at sige. Ja. Eller lige sige, det er okay. Det var faktisk det vidste det bare ikke. Jeg har taget din læbemød om. Ja, jeg har taget din læbemød om. Men også fordi, at han jo netop er åben om det, og siger, at jeg har for det første aldrig talt med en læbe før. Mm. Jeg har aldrig set en lesbisk person, og sådan... Så det er jo også, det er en vigtig samtale, og en meget, det virker som om, at det er en nem samtale at have med det cast, som der er derinde. For der er mange forskellige personer og typer, der kommer fra alle mulige forskellige steder, som hver kan bidrage med en ny fortælling, eller i hvert fald kan lære de andre om noget, eller aflære nogen om noget. Jeg synes også, at det, at han så sidder i synk, og sådan, at han var sådan, hvor han fortalte, at han var bange for, fordi han var bange for at sige noget, der støtte, eller støtte folk. Han kan ikke lide at støtte folk. Nej, han er meget nedladende. Ja. Han vil ikke sige noget, som gjorde folk ked af det, eller sure, eller et eller andet. Og så har han bare, altså, så har han jo bare lukket i, for det er bedre ikke at sige noget, end at sige noget forkert. Og der synes jeg, at det var mega nice, at han ligesom også satte ord på det, fordi sådan tror jeg, der er mange, der har det. Altså sådan, der er så mange ting, man ikke må at gøre og sige. Så er det nemmere bare ikke at gøre noget, eller ikke at sige noget. Så det synes jeg var fedt, at han også lige sagde det. Jeg hørte for nylig om noget, der hedder din mor-reglen, som er... jamen, altså, det, som du skal sige til en fremmed, det er det, som du også skal kunne sige til din mor. Mm, en god regel. Ja. Så for eksempel, så siger du ikke flotte patter til din mor. Det gør man heller ikke til fremmed. Nej. Godt. Nej. En god regel. Check. Ja. Sådan. Det er godt at huske, det er rigtig meget smart. Men det er fordi, sådan, jamen, jeg tror, det var det for i dag. Hvornår skal vi snakke om dramaet? Ja. What's up ved læpper? Ja, det kan man ikke sige til sin mor. Nej, det er måske også lidt voldsomt. Men i hvert fald Nedim, han gjorde en god figur godt der. Og, og igen også sådan det der med, at han også selv har en baggrund, hvor at han også er blevet set på som en minoritet, at han lidt kobler det sammen med, jamen altså, når man er minoriteter, uanset hvad i det her land, jamen så skal man også lige huske at stå op for hinanden. Jeg synes, det er mega fedt, at der både er altså, en masse
forskellige sådan, køns- og seksualitetsrepræsentation, men også en hel masse forskellige sådan, etniske diversitet i den her sæson. Det synes jeg er mega nice. Min kæreste havde på et tidspunkt snakket omkring, hun havde sådan lidt hård barndom, og det lød som om, jeg havde svært at forstå det. Og så bare, jamen, jeg har også svært at forstå, hvordan det er hård barndom. Det er rigtig svært. Jeg flygtede bare fra bomberne, men det er bare gerne at høre, hvordan du havde en hård oplevelse med din mor på et tidspunkt. Det skulle Nedim også have sagt. Jeg ved ikke, hvordan det er at leve, men jeg ved, hvordan det er at flygte fra serberne. Jeg ved ikke, om det er det samme ting. Åh, ja. Oh, shit, mand. Skal vi gå videre til næste ting? Næste klip. Ja, jeg er spændt. Der er så meget at snakke om. Fra, hvad hedder det, afsnit 2. Alle har valgt at beholde sin partner. I kan nu gå ud og møde de andre. Jeg svarer hende. Super! Jeg var en gentleman, ikke også, spiller? Jo, det var du. Det var du. Hallo! Hallo! I skal hjem, desværre. Må jeg gerne spørge om noget? I er desværre blevet valgt som det sidste par. Vi skal nu forlade Paradise Hotel. Ja! Vil I med op og tjekke det storvand? Og der er simpelthen ikke nogen der klipper. Der er ikke nogen, der klipper det ud. Det skete faktisk også på min sæson. Jeg tror, det skete 2 gange på hele sæsonen. Men det er simpelthen, hvis klippet er for godt til, at de kan lade være, så gør de det alligevel. jeg nemlig også mærke til det. Jeg var sådan, Lukas! Men det legitimerer jo, at man godt kan sige det i et eller andet omfang. Og det er forskel på et hotel og et resort, eller hvad? Branding. Ja, selvfølgelig. Hvor hårdt var det, Juliben, og ikke at sige Paradise Hotel? Altså, jeg tror aldrig, når jeg har omtalt Paradise Hotel, har sagt Paradise Hotel. Jeg tror bare, at sådan, man... Men det er jo lidt mere sådan ordet hotel, og check ind og check ud, og guest, det er det, der er svært. Klart. Men man ikke sige check ind og check ud? Nej, det hedder forladet og kom ind. Forladet lyder værre. Ja. Forladet Paradise. Det var virkelig irriterende, fordi når man sagde det i synk, det ved jeg ikke, om hun også har sagt til dig, men da vi sagde det i synk, så var det sådan, man tjekker ikke ind og ud, det er ikke et hotel. Og så sådan, undskyld. Så det var sådan nogle små ting, og det er altså det, der er det svære. Det er ikke Paradise, det er Paradise. Lagde du mærke til det? Ja, der var også nogle gange, altså også i forhold til parceremoni og partnerceremoni, den skulle også lige ind under huden. Ja. Men lige så snart, altså, ja, så faldt det ligesom bare. Klart, skørt, at man insisterer så meget på den branding, at man ikke bare kan lade det flyde med på den måde, det nu vil gøre. Men ellers så kan det godt være, at sådan, så kommer Paradise og Paradise Hotel måske også til at flyde mere ind i hinanden-agtigt, hvis man lader sådan noget slide. Det er det, der vil gøre, at du vil begynde at have en toksisk adfærd. Ja. Så vil jeg bare sige det som det er. Komme på banen. Så var der ikke noget, der lille mus her. Godt brøl, søs. Ja. Fuck, man. Den her første prøvelse, som I egentlig får, som jeg ser som... Altså, jeg ved ikke, om man kan se det som en sådan hardcore prøvelse, at I skal vælge, om I vil blive eller ikke blive inde på værelset. Hvordan var den oplevelse? Ret nem. Faktisk, jeg kunne ikke se nogen fordel ved at gå ud og lige stikke sin partner ryggen på date eller sådan. Så det var lige til. Men drama? Ja, drama. Hvorfor ikke drama? Der er jo drama jo. Ja, når jeg... så Nina. Ja, det er svært rigtigt. Ja. Så det er jo en god seed til drama jo. Mm. Men ser det der, hvorfor siger Mads det? Hvorfor vælger Mads at sige det her det højt til dumt. Hende? Men det er jo det. Det er dramaet, det starter der. Ja, men jeg skal sige, at de synker. Jeg skal ikke sige direkte den her. Ej, jeg har overvejet at stikke dig i ryggen. Lige præcis. Og det er lige præcis, så det er jo sådan, man er en bedre taktiker, nemlig ved ikke at sige sådan noget, og så sige det i synk. Ja, men det er exactly. Også... Så godt spillet er alle sammen, de fleste af jer, vil jeg sige. Men det er underligt at efterlade det spor, men samtidig så er det jo også, altså, ja, man beviser over for ens partner, at man tør at løbe en risiko ved at skrotte sin partner. Men jeg vil så sige, det er måske ikke sådan det helt vildt godt at have en partner, som tager helt vildt mange chancer. Eller sådan, og slet ikke, når der ikke er sådan de helt store fordele ved det. Nej. Men når man er i Paradise, ikke, og stiller spørgsmålet til sin partner, kan jeg stole på dig, og er du, altså, er du sådan en loyal person? Hvorfor tror man på det? Jeg ved det ikke. Man prøver bare at holde fast. Men vi vil jo bare gerne overbevise dem om, at det bør de være.
Altså, det er ligesom at holde nogen op på sådan, du kommer i morgen, ikke? Så er det jo, altså, det er mærkeligt at sige nej. Og så bliver man mere inciteret til at komme. Men i gang med at manipulere med en anden person. Fuldstændig. Fuldstændig. Virkeligheden. Ah, det er smart. Men det kan man jo også mærke, så snart der bliver sagt 100. Den er jo 100p, for eksempel. Ja. Altså, det er så snart, at der er noget med tal som indikator på, hvor meget man kan stole på en person. Det er den famøse 110. Ja, ja. 10, det er det 10. Så, altså, så ved du, det er en løgn. Og jeg ved ikke, hvorfor. Ja, det skal med i bogen. Det skal med i bogen. Du skal aldrig nogensinde bruge tal som enhed, for hvor meget man kan stole på nogen, fordi det betyder bare, for lyver. Ja, det er sjovt. Hvad mindre du siger 20? Ej. Det kunne være smart. Du kan stole på, hvor det er sådan 60-40. Ej, det er sjovt. jeg ser lidt vores partnerskab som sådan 50-50. Det kunne være... Mine med er sådan en 40-70. Ja, fordi inden på Paradise er det 110%. Hvis man kun kan stole på folk 100%, så er det ikke okay. Nej, altså, nej, det skal jo være det ekstra. Man mangler de sidste 10%. Så man må finde det. Åh, talhumor, hva? Hey, sproglige studenter, yes. Let's go. Skyd mig. Dit nye lydbræt. Ej, det er sjovt. Ej, det glæder jeg mig til at opleve. Det altså en masse dyre lyd. Ej, vi kan lave flere ting af han. Prøv lige at tale nu. Jeg skal tale. Ej, skatter. Lad det være. Ikke på en søndag. Du kan stole på mig 110%. Okay, ja, det bliver vildt ting, der kan det her sæson. Sæson 2 er... Sæson 2 er level up. Det bliver også lidt dig, der kommer til at udforske, hvad det er, du kan med det dejlige. det var lejser. Wow, hold kæft for en cliffhanger. Ja. Hvad hedder det? Hvad skal man lige snakke om? Det er jo nok de her typer her, som er derinde. Lukas og... nu glemmer jeg, hvad han hedder igen. Ham her. Jamen, det er Victor. Lukas og Victor, det er jo nok de to, som er mest... Det gamle Paradise Hotel. Sådan to alfahaller. Jeg skal til at sige det. Det er mest Lukas, synes jeg. Mest Lukas. Ja, men det er også, når man er rejseguide og sådan noget. Han er simpelthen bare guide-energi. Ja, og det minder mig om Nikolaj Widmann også, som var en af dem, som var... De er også venner, jo. Ja, lige præcis. Er de det? Ja. Okay. Nå, det er de. Alt giver mening. Of course. Ja, vel. Tvæt. Jamen, det kan man se. Tror jeg. Ellers er der noget, jeg har misforstået i hvert fald. Nu var det sådan jeg bare, var det sådan en flex, Lukas havde? Hvor sådan, ja, Nikolaj, han kender mig. Sådan noget guiding. Du ved, jeg er guide sådan en beach. Nej, ja, det ved jeg ikke, om det var et flex. Det var ikke noget, han lige sagde, han lige kendte Nikolaj. Hvordan kunne man mærke, at Lukas havde sådan en guide-energi? Han var rigtig god til allerede der, hvor vi skulle dele maske ud. Mm-hmm. Så var han, så jamen, vi gør sådan her. Og så, jeg føler allerede der kunne man mærke, okay, han er guide. Han er en alfa, han. Det er fandme farligt. Han er god til at tale. Han er god til at tale sin sag. Det er virkelig farligt i spillet. Altså sådan, det tænker jeg bare, sådan, pas nu på, seriøst. Altså, fordi det er sådan noget, som gør, at man bliver en trussel lynhurtigt. Altså, så ja. Så det er en dårlig investering, at man kommer op fra start. Så tidligt, det ja, man bruger de første måske 80% af sit spil, og så har man kun 30% tilbage. Jamen, jeg er sikker på, at han er på 110 hele tiden. Nej. Men det er bare sådan, det er risky. Det er risky. Fokus. Ja, præcis. Mm. Fordi så er det en nem target. Ja, fordi så bliver man intimideret. Ja, præcis. Ja. Det tænker jeg bare. Mm. Ja. Hvor meget ved du egentlig om, hvad der kommer til at ske i den her sæson, Silas? nok en lille smule mere, end jeg burde. Men det er faktisk ikke særlig meget. Jeg synes, folk har været rigtig gode til at holde tæt, også selvom jeg har hængt ud med dem og sådan noget. Okay, de nye. Så jeg ved faktisk ikke så meget. Så alt er skønt. Altså, det er det virkelig. Men du spørger dig om typemæssigt. Lukas, hvad er det sådan en person, du vil derhjemme normalt snakke med? Kunne du have fundet på at tage til Sunny Beach og feste? Eller er du mere sådan nordvest? Nordvest? nej, jeg kunne... Og det er jeg måske ikke så stolt at sige, men jeg kunne sagtens finde på at tage til Sunny Beach og feste. Ja, nice. Men Sunny Beach har bare lidt et ryg, ikke? Men altså, jeg er all in. Hvorfor er du ikke stolt af det? Nej, men er det ikke bare lidt nogle typer? Jeg kan godt forstå, at du ikke er stolt af det. Nej, det kunne sikkert være mega sjovt. Men jeg er all in for en god fest, og det lyder som om, at der er god fest i Sunny Beach. Der er i hvert fald ikke andet end fest. Jeg har været der. Har du? Var det fedt? Det var mega fedt. Ja. Mega fedt. Altså, alle bygningerne er bygget skævt. Det er vildt. Altså, de har bare bygget den uden noget. Altså, de har ikke sådan, men det er også Bulgarien, er det ikke? Jo. Godt. Okay. Ej, wow. Joke. Wow, det var en joke. Ja, ja. Men det var Bulgarien, det er rigtigt nok. Det var jo stort for.
Undskyld Bulgarien. Men jeg var der, og jeg fik alting betalt, så det var sådan okay. Rigtig... Ja, det var wow. Så okay, rich. Var du også guide? Nej. Jo, nej, jeg skulle bare ned og optræde. Og jeg var alt for gammel til det. Jeg var 29 eller 30 år, og vi var alle sammen samme aldersgruppe. Og så fik vi alting gratis, og så gik vi all in. Mm. Og bare drikke smikkes. Vi skal ned og optræde. Vi fik rejsen, og så arbejde. Ja, ja, præcis. Okay, og blive rigtig fuld af det. Han skal bare arbejde. Ja, det var mega fedt. Så hvis man går all in, så er det mega fedt. Ja. Men det er typer som Lukas, som man finder dernede. Ja, men det er ikke mine typer. Jeg kan godt mærke, at det var dernede. Så kan jeg sige, det var ikke nogen af dem, det var. De var alle sammen fra Horsens. Eller Slagelse. Åh, Slagelse. Ja. Der var også rigtig mange af mine kammerater, som tog afsted. Er du på sted? Ja, det er lidt tæt på, ikke? Jeg er fra Sorø. Ja, det er rigtigt. Det er det samme, er det ikke? Jo, der slår man først og snakker bagefter. Hvad skal vi se nu? Det sker noget meget legendarisk Paradise lige om lidt, som I kan se på. Jeg er spændt. Så det er bare super fedt. Er I klar til, at der på et eller andet tidspunkt kommer, og så er der brev, og så står der fest? Der kommer brev! Hola! Det får du fandme. Exakt. Det var bare, hvis det er brev. Hvordan var det, at jeg skulle råbe brev og vand? Brev! Det der? Ja. Jamen, det er jo, altså, det er jo surrealistisk. Man har jo set, især når man har tærpet, og så kommer ind på den der sølvplade der, og så er der bare brev. Altså sådan, det er jo, ja, så er der bare brev, men altså sådan, så er man sådan, okay, vi er her også vores første drink. Jeg var sådan der, oh my god, der er drinks. Ej, fuck, jeg savner det. Hvor dumt føles det at skulle råbe, der er brev? Altså, ja, dumt. Men man gør det stadigvæk sådan der. No, sorry. men det er også fordi, man bliver ligesom, så bliver det den der verden. Sådan, der er jo ikke noget uden fra Paradise. Mm. Nej, så og, der... så man, og så er man sådan, hvis man ser et brev, shit, præcis. Sker der noget, ikke? Så er man bare i gang. Præcis, det er, så det er altså ikke overdrevet. Altså, det er, men det er, også ofte, når man får et brev, så har man jo siddet, altså I har nok siddet der i 2 timer eller sådan noget. Længe ja, i hvert fald. Altså efter maden, ikke? Så man venter bare på, at der sker et eller andet. Så om det er Olivia eller Emil, der kommer ind, eller kommer et brev eller sådan noget, man er ægte excited over, at der sker noget. Så det er faktisk ikke overdrevet. Men jeg vil også sige, der er også nogle tidspunkter, hvor der er blevet taget pis på det, så sådan, der er brev! Ja, ja. Men det virker jo bare så sådan der, okay, dum hun er engageret inden der. Ja. to timer, hvad? Hvorfor? Hvordan? Det er meget almindeligt. Ja, hvorfor skal man sidde der 2 timer? Nogle gange så skal folk i synk og sådan noget. Ja. Man spiser færdig, og så sidder man bare og skal underholde sig selv i en halvanden time eller sådan noget. Og så ser man bare sådan fluerne komme ind og overtage maden. Ja, så sidder du lige og snakker lidt. Ja, man snakker. Ja, altså, vi spillede rigtig mange sådan spil, altså sådan nogle zip-zap-zap og sådan nogle bordselskabs-hyggeleje-agtige. Det gjorde vi sindssygt meget for at underholde os selv, fordi man må ikke snakke om taktik eller sådan, når man sidder der, inden der sker noget. Og ofte så er det, hvis de skal forberede et eller andet. Fordi så lukker de dørene, så bliver der stillet et eller andet op. Det er derfor, når man kommer ud fra maden, så står et eller andet op i palaraban og ser sejt og skræmmende ud, eller sådan, eller der ligger noget på værelserne. Eller sådan. Det er der, de fikser ting, fordi de har også et samlet sted. Det må virkelig være svært at finde på noget at snakke om, når man ikke må snakke noget om derhjemme. Må man gerne, så længe det ikke er så vigtigt. Ej, det er så vigtigt. Og hvem er det, der skal vurdere det? Men altså, hvis man snakker om noget, man ikke må, så får man det videre. Altså sådan. Eksempler på ting, man ikke må. Hvis det er relevant, hvis det er noget, der ligesom, hvis man bonder hårdt over det. Og så er man sådan, det kunne være fået med i programmet. Ja, præcis. Så det må ikke være sådan, min far er død, for eksempel. Den snak må de ikke have taget over med. Mm. Men det kan man jo ikke undo, så snart at det er blevet sagt. Jo, så bliver du bedt om at gøre det igen på et senere tidspunkt. Det kan godt ske. Hvis de er sådan, okay, den skal vi lige have igen. Men det er jo også bare skørt, hvis at man skal være overrasket over, at man har en relation, som er død, og så... Wow, okay, ej, det vidste jeg godt nok ikke, at din moster død. Nogle gange tager de jo også ting med fra maden. Men vi bliver i hvert fald bedt om, hold det til et minimum ved maden. Fordi det er nederen at have samtalerne der i den der akustik. Man bliver ret god til at small talk, kunne jeg forestille mig. Ja. Altså, man får virkelig snakket en masse ligegyldige ting. Man bliver også god til at sidde i stillheden. Altså sådan, når man ikke må snakke. Ja, men det er, når man bliver decideret holdt. Det er jo lidt noget andet, end at sidde der ved bordet. Der må man gerne smart snakke og sådan noget. Men for eksempel efter en ceremoni, eller lige op til en ceremoni, og sådan noget, så bliver man jo decideret. Så bliver man holdt. Det vil sige, at man ikke må snakke, man må ikke kigge på hinanden, man må ikke sende ansigtsudtryk, man må ikke noget som helst. Så skal man bare sidde stille. Jeg har lært mig selv at tælle til 10.000 på græsk.
Det var det, jeg brugte min tid på. For ja, ja, ja. Det var rart også. Ja, det var virkelig rart. Nogle når gange. Jeg ser jer, så ser jeg meget sådan, børnene bagved i klassen, der ikke kan være stille. Også? Jeg siger, det med Paradise. Ja, ja, sådan, hvordan, ja. Hvordan kan I gøre det i så mange mennesker, der er sådan, gået fra... Til at starte med, er det sindssygt svært. Det er sindssygt svært. Og der var også rigtig mange, der fik virkelig meget ballade i produktionen, fordi de ikke rigtig kunne finde ud af det. Så som tiden går, så bliver det nemmere, fordi man begynder at værdsætte, altså, at man ikke behøver at være på mentalt. At det faktisk er en pause. Til at starte med, så er det pisseirriterende. Det var i hvert fald sådan, sådan vi havde det generelt. Er det anderledes, når man er hjemme, efter man har været med Paradise, om hvordan man relaterer til hinanden, i forhold til, at man skulle være meget på? Altså med dem, der har været derinde? Ja, dem der nede, så kommer hjem, og så måske den anden måde, man snakker på, eller starter det forfra? Jeg vil sige, i den tid, hvor vi skulle holde det hemmeligt, der var det det bedste i verden. Altså sådan, fordi man kunne ligesom snakke med dem-agtigt. Altså sådan, og ægte også om, hvad der var sket dernede og sådan noget. Hvor det kunne man jo slet ikke med sine venner heller. Først og fremmest, man måtte ikke sige noget, men heller ikke, de var der ikke. Og man måtte heller ikke fortælle noget om, hvad der så var sket. Eller sådan, ja, så det var ægte fantastisk at have dem, når man kom hjem. Hvordan kom det til udtryk? Var det sådan, så slidede du ind i DM på Silas og sagde, hey, jeg er med i den nye sæson, kan vi snakke sammen? Fordi jeg har de her oplevelser. Nå, med den tidligere deltager. Nej, hun tænker, at de andre deltager. Ja. Nå, på den måde, ja. Nå, nej. Ja, der var ikke noget. Vi må heller ikke vide det, altså nej. Tidligere sæson. Nej, det var det, jeg tænkte, hvis man lige pludselig har sådan en lukket klub af, hvad er det, 300 mennesker, der har været med, eller sådan. Så lige pludselig skriver man sådan, hey, du var med i 2001, jeg har bare virkelig brug for at lige at lette mit hjerte klæde af. Nej, jeg tænkte på dem, man ligesom var dernede med. Alright. Altså, jeg er ret sikker på, jeg er måske tæt på, der er lige så mange, der er flere folk, der er med i jægerkorpset, end der var med i Paradise Hotel. Så det er meget men det skifter sej gruppe, jeg med i. Smutpomfrit, det er en lukket fest. For milliard mennesker. Jeg kan godt se BS i Paradise, han vil ryge ud med det samme, for han ikke kan klare det der. Tror jeg også, men også fordi han er blevet lidt gammel, ikke? Så, ja. Men man skal heller ikke... Man skal ikke diskriminere for alder, eller? Nej, det er det. Nå, hvad skal vi snakke om? Jeg har spillet på drama, fordi det her... Sige, lad os så gode. Du skal videre, vi skal bare have den der... Vi skal videre. Men det er den der drama-ting der, det er også det klip, som vi skal spille nu, hvor at, der bliver spillet ryg mod ryg, back to back, og så... ja, lad os bare spin that shit. Hvem er bedst af jer taktisk? Skål. Okay. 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 Der var en god enighed der, hva'? Jeg er selv glad. Hvem er mest tilbøjelig til at stikke hinanden i ryggen af jer to? Hvad? Hvad? Stikke hinanden i ryggen? Ja. Stikke en anden? Let's nej, stikke go. En anden i ryggen. Stikke en anden. Ja. En anden. Det er et sygt spørgsmål, men... Bitch! Prompte! Bitch! Jeg siger Victor! Så ved vi, hvem man ikke skal stole på. Nice! Okay. Altså, da Victor han drikker ved det, tænker jeg bare, are you fucking stupid eller et andet? Og det ved jeg ikke, om det sådan nok måske ikke er ment på selv mig, eller om det er en anden person, det ved jeg selvfølgelig ikke. Men stadigvæk er særlig smart at sidde der i totalt åben forum foran alle mennesker, og så gør det. Jeg tænker bare, idiot. Så ja, det... skabte lige lidt mistillid for mit vedkommende der, og tænkte sådan, okay, hvad alt det, han har sagt i dag, så egentlig bare bullshit, eller hvad? Jeg skriger. Prøv at sætte nogle ord på det, Silas. Ej, der er så meget, der er so much to unpack her. Okay, først og fremmest, i hele det her ryg mod ryg, jeg elsker Victor. Victor er simpelthen, jeg vil satse min venstre finger, pegefinger på, at Victor vinder. Det tror jeg seriøst, han gør. Han er så klog. Og han er så sød og likeable. Altså, jeg tror virkelig, han kommer langt. Men i hvert fald, og det her er faktisk et godt eksempel på, at han er virkelig klog. Fordi selvom han helt sikkert har et billede af, at han er en bedre taktiker end Lukas, eller sådan, han vil jo gerne ligesom vise, at han er god taktiker, så ved han, at Lukas' ego er således, at Lukas altid vil drikke på den. Altså sådan, så han sørger for at få dem længere i spillet, ved at sætte sig selv i baggrunden, fordi han tænker, Lukas drikker 100% på den her. Så det viser bare, at han er virkelig god til at læse mennesker. Nej, men Lukas drikker ikke. Ja, Lukas drikker. På den der med at være den bedste taktiker. Ja, præcis, ja, okay, præcis. Og så netop det her med at stikke i ryggen, så tænker han igen, Lukas vil ikke vise sig selv, men vi skal nå langt i det her spil, så derfor tager jeg den. Altså sådan, jeg ved hvad, jeg elsker bare Victor i det her klip. Tror du, at det er så taktisk funderet? Det tror jeg, ja. Det siger han jo også senere. Han siger faktisk, at jeg vil bare gerne have, altså vi skulle bare vinde ryg mod ryg. Altså det var det, han var fokuseret på lige der. Men det er sådan en isoleret incident, som siger meget om, hvor god han er til at læse mennesker.
Så det synes jeg var helt imponerende, så synes jeg, Ulrikke er så... Nej, Ulrikke! Frederikke! Undskyld, Frederikke! At Frederikke er... Det er så overdrevet. Og sådan, bitch, og sådan, hun sidder senere, og sådan der... Ej, alt han har sagt i dag er bare bullshit, eller hvad? Jeg var sådan... Slap nu af! Det var bare et godt spil! Ja, fordi jeg fik enormt meget den vibe af, at det virkelig sådan... Okay, hvad er det? Det er dag to, vi har gang i. Det er back to back. Det er ikke fordi, at du er ved at stikke en i ryggen eller smide nogen ud. Det er bare noget, der er blevet sagt. Det er jo som om, at man... Det er som om, at Frederikke lige der bare vil skabe drama for dramaets skyld. Præcis. Fordi det er bare godt tv. Ja. Men det endte med at være sådan godt tv, men bare på sådan en backfire-måde. Ja. Fordi Frederikke står lidt ynkeligt her. Præcis. Ja, og så har jeg ikke været for. Og det er netop det, det er den slags drama, som jeg er så glad for, ikke er med i vores sæson. Altså det er det, jeg ikke savner fra det gamle Paradise. Ligegyldigt drama. Hvis folk reelt kommer op og skændes sig noget skændes over, så kan det være fedt at se på. Men det her med, at man tager en lille bitte ting og fuldstændig blower it out of proportion, det irriterer mig bare. Du var jo derinde imens. Det var jeg, ja. Hvordan udfoldede det her så? Altså jeg tror, at Fred har lidt en tendens til at overtænke, og det jeg tror også, det er det, der ligesom... kommer frem her, at sådan, ja, så blev den lige pyntet på hende, eller hvad man siger, og det tror jeg nødvendigvis heller ikke, den var. Og jeg tror også bare, det er sådan, det er dag to, eller hvornår, dag et, jeg kan ikke huske det, hvor man er sådan, man er inde, og sådan, vi er i gang, og der er sket ting, og sådan, åh nej, nu skal man til at tænke over, hvad alt siger, og jeg tror måske, det er den, som hun har kommet til at køre ned af, så hun, ja, overtænkte det. Er det uretfærdigt klippet? Er det, har man vist den på en på en uretfærdig måde her? Ja, altså, jeg føler, at det var meget sådan, det var agtigt. Mjelsen er meget ærlig, at han siger, at han godt finde på at stikke nogen i ryggen. For og mig det er også realistisk. Være. Det er realistisk. Det er også det, jeg værser. Det er sådan, alle her kunne finde på at stikke folk i ryggen. Let's be real. Ja, hvordan skulle man stole på hinanden, hvis jeg ikke tror på, at du er villig til at stikke en anden person i ryggen, for min skyld? Det er en fucking god pointe, faktisk. Så Frederikke burde have sagt, tak, Victor. Det er fandme glad for, du ja. Siger. Du har mig. My bitch. Hey, se. Det er det, jeg mener. Det er det, jeg mener. Ja, vi kunne være rigtig gode derinde. Ja. Jeg har været god. Oh, ikke behov for dig. Jeg har ikke behov for dig. Jeg har ikke behov for dig. Bare blive. Det er fint. Lad mig lige det radioscene. Jeg har en partner, det er Louise. Undskyld mig, søde. Jeg vil gerne lave Paradise. Det er ordentligt. Det er så det godt. Men det er jo også vildt nok, at det her er det mest dramatiske, der er sket over to sæsoner. Allerede nu. Shots fired! Det er ikke engang løg. Wow. Det er sjovt. Ej, det passer altså ikke. Det passer ikke. Ej, det smager jo. Mathias blev smidt ud. Damien blev smidt ud. Der er sket altså ting. Mm. Jeg smed det også på spidsen, men, ja. Men hvis, altså, jeg, som seer, så kan man bare forestille sig, hvis det er det her, der kommer til at ske. Så bliver det godt nok. Så bliver det måske endda også en for lang sæson. Hvis at det er sådan noget her, man skal hisse op over gang på gang, så kan det også være sådan lidt uforløsende, at man bare tænker, jamen, hvor har I bare nogle små sko? Ja. Der er også det der... Nej, undskyld, nu tager jeg forskud på glæderne, men der er hele den der episode med Miranda og Bello. Det synes jeg er sjovt. Det var også sådan... Det er så lidt samme vibe, synes jeg. Det der med, at man sådan... Altså, I bare for samme område, slap af. Han skylder dig ikke men noget. Men de har en god fælles ven. Ja, det var det! Mm. Og så var hun sådan der, var det ikke dig, der havde nogle solbriller på til sådan en fest? Og så var han sådan der, jo, det var dig. Det kan jeg huske. Og jeg var sådan, nå, så nu er vi gift. Sådan, what is going on? Hvordan kunne du forråde mig? Vi har jo en fælles ven. Præcis. Ej, undskyld, Miranda. Ej, det er også meget hårdt. Men det synes jeg virkelig var tragikomisk. Men, ja, men jeg tror også, altså sådan... Jeg vidste jo ikke, da vi var derinde. Men sådan, jeg tror også, det der med, som jeg også, det der, man hiver bare i sådan, man ved ikke, hvem de her mennesker er, så sådan, man finder bare mikroting, og så er man sådan, okay, vi kender hinanden, jeg har set dine solbriller til en fest, vi er bedste venner nu. Eller sådan, fordi der er ikke noget andet ligesom at, men det at hive også, i. Det er også lidt ligesom, når man møder andre danskere i udlandet, hvor det er sådan, gud, er I også fra Danmark? Så skal vi jo sætte os på den samme restaurant og slå bordene sammen og blive bedste venner. Det er så interessant det der, fordi det kan være, at de er de mest irriterende mennesker i hele verden. Men bare fordi man snakker samme sprog. Altså, det har jeg aldrig forstået. Det synes jeg faktisk er pisseirriterende, når man gør sådan noget. Men det er måske lidt den vej, man har. Lad være med at snakke til mig. Ja. Sådan,
bare fordi vi snakker samme sprog, du behøver ikke at snakke til mig. Men det er måske det, som der er sket her, ja, med Bella og Miranda, fordi det er sådan, okay, vi kommer begge to fra det samme sted, vi ved lidt, hvad vi står for. Mm. At det på den måde godt kan være en force. Det har man jo også set mange gange med sådan folk fra, hvad var det her, David, Jarsbo og Emil, var jo også kammerater hjemmefra. Altså, Emil var så ikke så god, men det var stadigvæk, altså, også det der med. Han ser godt ud. Det tør siges. Okay. Men også det der med, at man kan stole på hinanden på en helt anden måde. Og det er også noget, man måske kan bruge i spillet. Men det kan man jo så heller ikke. Og jeg synes, vi skal se klippet lige om lidt. Ja, jeg synes, det var fedt. Om, så finde klippet så. Så find dog det. Ja, jeg er nødt til at gå på, ja. Hvor, vil jeg lige snakke lige videre, så finder jeg klippet hvor frem. At, shit, det, man. Hvor de bare er bedste venner i meget kort tid. Fordi det, der sker, det er jo, at det er Bello, der fucker Miranda. Ja. Nå, jeg forstår, tror, vi snakker om det. Og jeg forstår, forstår ingen gang. Sådan, hvad der skete, fordi ærligt ikke, de her sådan udfordringer og breve og død og levende og sådan noget, jeg fatter det ikke. Nej. Altså sådan, da jeg sad og så det, og I paid attention, jeg kunne simpelthen ikke følge med. Altså, jeg synes virkelig, det var kompliceret, de her første. Tak, og det var faktisk lidt det samme, tror jeg, i vores første episode. Det var også med magter frem og tilbage, sådan, og det var pisse kompliceret. Men fordi jeg havde været der, så fattede jeg det så fint. Så jeg var sådan, ej, slap nu af, pay attention. Og nu er jeg sådan, det er sådan her, folk havde det. Fordi jeg forstår ikke, hvad der foregår. Jeg forstår det stort set kun ud fra folks reaktioner. Altså for eksempel her, når Miranda bliver sur, så er jeg sådan, nå, så er det noget dårligt, Bello gjorde mod hende. Ja, jeg var også lidt i tvivl om, sådan, skal man stemme på, at du skal ud eller ind, eller hvad er det, der foregår. Men det er måske bare meget symptomatisk for de første par afsnit. Jeg tror, jeg skal se det igen. Jeg tror ærligt, jeg skal se det igen. Ja. Altså lige være sådan, bare lige for at forstå, hvad der foregår. Men det var også kaos at være derinde. Altså i de der episoder. Fordi at sådan, det er helt nyt, og lige pludselig sker der ting, og man er sådan der, får det hele sådan forklaret, hvor man er sådan, jeg forstår det ikke, vi bliver nødt til at tage den igen. Sådan, ja. Så jeg forstår godt, at det ikke giver mening, fordi det gælder ikke mening derinde, føler jeg. Nej, og I får jo underkøbet forklaret det, altså 7 gange, hver gang I får et brev, så kommer der en tilrettelægger ind og være sådan, er alle med, og sådan, bare så alle forstår det. Juliben, hvad står der i brevet? Ja, præcis, det gjorde I også med os. Og så skal man sådan lige opsummere, så alle er med 100%, ikke? Men det får vi jo ikke, vi får det én gang serveret på et brev, og så skal man fatte det. Mm. Jeg blev også nødt til at pause, jeg så det med mine veninder, så var vi sådan, hvad foregår der her? Så sådan, nu skal jeg forklare det. Det tror jeg også lige, du skal forklare mig her bagefter, hvis ikke du skal gøre det. Jamen, kan du ikke fortælle det nu? Kan du prøve at opsummere alt, der skete der? Bare taktikmæssigt. Nå, ja. Okay. Så, nu skal jeg lige tænke mig om. Jo, Nina og Victor er jo røget ud. De er blevet taget af ham danseren der, dansemusen. Og så sidder vi og venter på dem, så kommer der et brev, som der så siger, at dem, der er levende, dem med halskæderne, som er Bello, Freja og Miranda. En af dem skal give deres levende halskæde til Victor og Nina. Fordi det er dem, som Mads F. har valgt til at gå med ham ud. Nej, hvorfor var det de? Nå, nej, det er fordi deres partner. Ja, jeg skal lige holde tungen lige i munden, ikke? Det er fordi, at Victor og Ninas partner har valgt hinanden, Frede og Mads F. De er jo blevet... De har fået en stol. Okay. Er det her det sværeste... Jeg søgte os 2 gange eller 3 gange på det, så jeg forstår ikke noget. Er det her den sværeste instruktion, I har fået, mens du var derinde? Nej. Okay. Nå, men spændende. Eller jeg tror jeg også, fordi jeg kommer til at tænke, hvordan det ligesom var. Så det kan godt være, at det her er den sværeste. Faktisk. Ja, alt er besværligt, indtil man forstår det. Yeah. Så sådan, når du forstod det, så var du sådan, ja, det er ikke noget. Men det handler jo om, at man kommer ind i flowet, og så begynder man at tænke, okay, nu siger du det her på den her måde, jamen, så ved jeg godt, hvad det er, jeg skal. Yeah. Det er en kæde, bare for at sige det sådan. Jeg har jo set det. Jeg har læst Silas bog. Så. Det var også nemmere i gamle dage, hvor det var, at det var sådan kønbaseret. Hvis man sad ned, og så var det nemmere sådan, det sidder ned. Alle pigerne gør det her, alle drengene gør det her. Nu er det sådan, folk skal udvælges på en anden måde jo, ikke? Det er sådan, hvorfor det kan faktisk... vi ikke sådan bare lige tre skridt tilbage og bare gøre det binært igen? Altså, det er gamle dage. Det er simpelthen den bedste forandring, der er sket i det program. Det er den ultimative bedste forandring, der er sket i med stolene. Det er, at det er blevet non-binært. Altså sådan, det synes jeg er så fedt. Ved du hvad, det synes jeg jo egentlig også. Det er jeg glad for. Også fordi der kommer så mange muligheder. Ja. Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Også selvom det ikke så sådan ud, så var spillet mere interessant sidste år. Altså, at være derinde.
Har vi bare inviteret Silas ind for... Undskyld, nej, det er altså ikke meningen. Nej, undskyld, ja, det skal jeg nok lade være med. Undskyld, I'll stop. Det er okay, det er okay. Skal vi se... Ja, lad os lige se, hvad det er, der foregår der. Vi skal stå sammen lige meget, men det skal vi jo bare ikke. Ja, jeg siger til dig. Nej. Jeg har dig. Wallah, det har du jo ikke. Wallah, jeg har dig. Det har du lige vist. Nej, det har jeg faktisk ikke. Vi har nogle fælles venner derhjemme, og så står han og stemmer på mig. Det er fandme klamt. Så tager jeg bare sådan... Alt, hvad du har sagt, det er løgn. Igen. Hvis jeg vil have fejre, som skulle gå ud og ofre sig, så... Så har vi stået sammen, og så har det været dig, nej, og Lukas, nej, mig nej, og Jule. Nej. Man kan slet ikke stå på billedet. Jeg kan ikke engang tage ham seriøst. Alt, hvad han siger, det er lort, lort, lort. Nedim vil gerne fejre. Ja. Så har Nedim heller ikke nogen at stå med. Det er jo ikke sikkert. Det har han jo ikke. Jeg har jo samme situation. Ja, ja, men så prøv... Ja, men nu siger jeg bare også, at nu har jeg snakket bedre med dem, og det er først nu, vi begynder at snakke ordentligt. Musikken i baggrunden. Jeg siger egentlig, at jeg er tvivl kæmpe på, drabe. For at høre, hvad hun har at sige til mors far. Jeg fortæller nogle ting for at høre, hvad folk fortæller mig tilbage, så jeg kan sidde og tænke over, okay, hvordan er deres ansigtsudtryk? Jeg lever så meget ansigter. Jeg vil sige til dig, at jeg forstår godt, at du er sur, og du er skuffet. Jeg lover dig lige meget, hvad jeg har dig. Fordi hvis det kommer til at blive mig i jul, lige meget hvad, eller lige meget hvad, jeg har dig. Jeg tror, han mener det, fordi han siger ikke 110%. Han siger, jeg havde dig ikke, men fra nu af. Jeg kan faktisk meget godt lide Miranda og Bello. Lige den her scene er jo sådan lidt bullshitty. Det er helt fucked. Der er de begge to lidt nogle klapper. Men jeg kan egentlig godt lide dem som spillere. Det virker som om, at de i hvert fald har noget engagement eller sådan. Ja, 100. At de er ret dedikerede begge to. Og så er det jo måske lidt ærgerligt, at badere det brister på, hallo, vi har en fælles ven, hvad fuck foregår der? Jeg er lidt nysgerrig på sådan, hvordan vil du beskrive Miranda og Bello? Hvordan jeg vil beskrive dem? Ja, du kender dem. Oh, shit, mand. Okay, jamen jeg føler, at der er virkelig godt gang i dem begge to, faktisk. Jeg føler, de måske minder lidt om hinanden på en eller anden måde. Altså sådan, de er vildt begge to meget sådan energiske og sådan... har hovedet over det hele, var jeg ved at sige. Mm. Jeg synes, de er søde. Læser Bello ansigt. Wow, det blev diplomatisk. Så du valget her sidst? God. Ja, det gjorde jeg faktisk. Ja, det minder lidt ret meget som politikersvar, det der. Har du været med Paradise sæson 1 eller sådan noget? Perfekt cast til sæson 1, yes. Det er altså lidt sjovt. Jeg synes, det er sjovt. Men jeg kan godt forstå, at hun bliver sur. Altså, de havde jo, uanset hvad grunden var, så havde de jo aftalt, at de ville have hinanden. Ja. Så han har jo brudt et løfte, kan man sige, uanset hvad det er baseret på. Ikke? Ja. Så jeg kan godt forstå, at hun bliver sur. Det må være så frustrerende, hvis man har lagt mærke til, at de to kender hinanden hjemmefra. Ikke? Altså, hvorfor tror du, de to kender hinanden? Er det bare, fordi de begge på Nørrebro er mørk? Nej, nej. Det er kun det eneste grund. Man kommer til at være virksom racist, hvis man allerede sådan foregriber, de kender hinanden hjemmefra. Vi må ikke engang sige det højt, jo. Det nej, jeg ved ikke. Ingen gang i synk. Nej. Det er ikke, når man siger det. Rigtigt. Det er sjovt. Så sådan rigtig, I bliver nødt til at sige, vi har en fælles ven, for at legitimere det. Ja, jeg tror, de har en fælles ven. Der er ikke nogen andre, der kan sige det. Nej, det er sandt. Gud, men... Det er jo endnu et sted, hvor der også er noget drama. Men Silas, du siger, at der er meget af det her, som også udspillede sig i sæson 1. Eller hvad? Er de her små ting? Du spiller selv ind til det. Men ikke sådan nogle konversationer, hvor vi siger sådan, ej, du fucking løg over for mig, hvad laver du-agtigt. Sådan noget var der nemlig ikke. Men for eksempel det her med Bello, han siger, at han vil gøre noget, og så vil han sige i synk, at han gør noget andet, eller han vil gøre noget andet. Det er det, der ligesom, det er det, der mangler. Men det er også lige meget. Prøv at det skete og skete. Det er I påtaler det ikke over for hinanden så, eller hvad? Altså sådan, nej, fordi vi var meget opsat på at ligesom være gode venner med alle, fordi det var lidt det spil, vi havde kreeret derinde. Det var, at hvis du bliver uvenner med, hvis du gør dig selv upopulær, eller sådan, hvis du er sur eller sådan noget, Så bliver du det sorte får, og så er det dig, der ryger som næste. Altså, så hele vores spil handlede om, at på overfladen være venner med alle. Og så fordi, at det var vores spil, så lignede det jo bare sandheden. Fordi at alt det, vi egentlig synes om hinanden, og sådan, hvad vi tænkte, og hvad vi gik og planlagde, det er jo i synk, det ikke er kommet med. Så vi forærede jo bare produktionen en mulighed for at vise 10 mennesker, 20 mennesker, der elskede hinanden. Ikke? Fordi det var det, vores spil handlede om. Så. Det var også det, der var dumt, fordi jeg vil gerne have... Jeg ved, hvad der skete sidste sæson. Der var rigtig mange folk, der hoppede af Paradise på grund af, at det ikke blev vist, det her del her. Og jeg vil gerne have, folk kommer tilbage igen. Ja. Og det er derfor, det er meget vigtigt at sige, det er klipningen,
der har fucket op, og folk er bevidste omkring det. Også dem, der laver Paradise, har hørt, er bevidste omkring det, at den bliver klippet anderledes. Det er ikke noget, men der var med, eller hvordan det foregik. Mm. Spillereglerne er stadigvæk rigtig gode. Ja, det var, fordi dem, der har klippet det, har været lidt for bange at klippe. Det er negative der, hvor spillet kommer mere med, og det burde komme i den her sæson. Og det var der også i sæson, det blev bare ikke taget med. Ja, præcis. Og altså, de har jo ligesom bare, de har bare prøvet noget nyt, og så har de jo evalueret, og så har de måske rykket lidt længere i en anden retning. Så det er jo, ja, det er helt en udvikling. Så altså, kæmpe creds til klipperarbejdet, uanset hvad man synes om det, fordi det er meget arbejde uanset. Så bare lige for at sige det også. Ja. Fordi respekt for dem. Silas vil gerne være med i en ny omgang af noget andet. På et tidspunkt. Skal du til at være med i noget? Shut up. Nej, er du taget ud i din jungle her? Ej, jeg kan så godt lave det der good luck, guys. Det kunne være sygt. Good luck, guys. Hvad er det for noget? Det der i Thailand, hvor man tager Jordan og sin anden og dem er med. Mm. Det kommer til januar. Det ser sindssygt ud. Spændende. Nej, men det er altså ikke derfor. Jeg synes bare, man skal sådan respektere det også. Ja. Arbejde, ikke? Men jeg er enig langt hen ad vejen. 100%. Jeg tror faktisk, at vi skal vi bare lukke den af for nu, for det her afsnit har ikke været, vi har. Vi har været en time i gang næsten, jo. Vi skal også respekt for tiden og sådan, jamen, bliver den næste uge i Paradise, bliver den vildere end den her uge, Julie? Ja. Sådan. Det bliver altid vildere. Det er godt vildere. Jeg synes, jeg ved ikke, om den næste uge bliver vildere. Okay. Det gør den, det gør den, det gør den, det gør den. Det skal du sige, eller hvad? Det gør den, det gør den, det gør den. Skal man se med i næste uge? Ja, det skal man. Jeg kommer på banen næste uge. Jeg er lidt spændt, eller sådan, jeg vil gerne høre jer. Mm. Hvem ser I som værende den person, der går længst ud fra, hvad vi har set i de her tre episoder? Og hvem rører ud først? Fordi jeg har min teori også. Okay, jeg tror, at Mads for mig burde, altså Mads har dummet sig. Det er, jeg tror, han ryger ud først. Altså Mads... Ja, han er den gamle. Mads Christoffer Mads. Mads H. Mads H. Ja, jamen jeg har også enten ham eller Nedim, tror jeg men også. Men Mads H. har jo lige fået en stol. Mads H. har fået en stol. Ja, men jeg følte, det er ikke... Ja, se, det fanger jeg heller ikke. Det ser jeg heller ikke. men sådan, at det ikke blevet vist endnu. Men jeg tror i hvert fald, at indtil videre, så dem, som jeg ser som nogen, der er stærkere, hvis man skal lave sådan en form for power ranking, så er det sådan noget Victor, Lukas, jeg synes også Freja og Miranda og Bello. Og Julie Iben. Det var mange, det var halvdelen af Karsten. Julie Iben også ekstremt stærk, vil jeg sige. Ja, jeg synes ikke, at vi har ikke set nok. Vi har ikke set nok endnu. Er det ikke rigtigt? Ej, men jeg er meget generet. Jeg tror, det er det, der lige kommer på banen der. Jeg håber, jeg ved ikke, hvordan de har klippet det, men jeg håber, I ser mere. Men er du tilfreds med den måde, at de har klippet dig i første uge? Jeg vil faktisk sige, at det kan godt være, at jeg ikke er så meget på banen, men når jeg så er på banen, så føler jeg, at jeg siger noget ret klogt. Mm. Din forlængede introvideo var sindssygt god. Ja, tak. Den synes jeg altså også. Tak. Men ja, altså jeg tror 100%, det har jeg sagt dengang, men Victor, jeg tror, han vinder. Alt andet ville være mærkeligt. Og så tror jeg tror, at Nedim ryger ud ret hurtigt, desværre. Men jeg tror simpelthen, han er sådan for tilbageholdende. For tilbageholdende, altså det handler om at finde balancen, ikke? Jeg tror, han er lidt for tilbageholdende, faktisk. Jeg tror i hvert fald, han har ikke vist, at han har noget gennemslagskraft. Nej, præcis. Og det er det, som det ser ud nu, gør, at han er min til at ryge ud som første. Ja. Ej, hvor bliver det spændende. Jeg glæder mig så meget. Næste uge. Følg med, se med på Viaplay og hør med på alle steder, man kan høre podcast. Kæmpe plug. Jamen, Silas, Julie, Iben, tusind tak, fordi I vil komme ind forbi os i dag. Og Masud, vi er her igen næste uge til endnu mere Paradise. Yes. Uden hotel. Men man må godt sige det derinde. har jeg lært. Mathias, stop. Paradise. Hotel. Det er nice. Frække drenge kun til os. Paradise. Her er nice. Vi har fester, vi har shot, vi har drama, vi har slot. Hold nu lige kæft et øjeblik med det der.